Hej og velkommen tilbage til det lille program, vi har valgt at kalde for Panelet. Som sædvanligt, så skal vi debattere, hvad der foregår i FC København. Jeg har taget A-holdet med mig. I dag der sidder 3 flotte fyre herinde, som kommer til at være fuldstændig oppe på stikkerne. Vi er klar til kamp, som man siger. Jeg ved, Nikolaj er det i hvert fald. Han er allerede lidt småhissig. Så skal vi ikke bare sige, at David han kører det hele derovre fra? Velkommen til. Hej. Ved du, hvem der havde de højeste odds på FCK i sidste måned? Det var igen Unibet. Og som sagt, så er der altså A-holdet, der er med her i dag i panelet. Det er jo chefen for FCK Radio derovre, Jonathan Folk, og jeg hader det. Du er bare Brokke. Ja, bare kald mig Brokke. Du må godt kalde dig Brokke. Altså, jeg har jo folk, der kan kalde mig andet i 20 år, så det synes jeg er okay, Sten. Okay, fedt. Jeg skulle bare lige være sikker. Jamen, det må du gerne. Det er Brokke, og her det er så Brokke 2, kan man så sige. Det er Nikolaj Larsen. Velkommen til. Tilbage, Nikolaj. Tak. Vi har en forrygende evne til at virkelig at skulle krydse klinger allerede inden programmet er i gang, så jeg glæder mig. Det er fedt, at du er med. Og så storentreprenøren fra Amager, Mr. Restaurant himself, Jakob. Vi har jo lige haft fornøjelsen af at være nede og besøge dig i Pirlo. Vi lavede transfer night dernede, og der kan jeg bare sige, at det er altså noget, I skal tjekke ud. Pirlo, det er den onde fløjte mig et fedt sted, også som FCK, ikke? Helt sikkert. Helt sikkert. Og vi kommer til at lave nogle forskellige ting og sager dernede. Som sagt, så er det altså et program det her, hvor vi debatterer FC København, hvad rører der sig i klubben, og som minimum har vi altid 3 emner, som er forberedte, og så er der lynspørgsmålene, som de 3 gentlemen her, de kommer med. Der er ingen, der ved, hvad det er, udover dem, så dem tager vi virkelig frit fra hoften. Og lad os bare se at komme i gang med det første. Vi har jo lige lukket transfervinduet, og det er jo som altid. Det er jo røvspændende. Det er virkelig altså alle er fodboldeksperter i ugerne op til, og det har jo været et vanvittigt vindue i år, fordi det er stort set det længste vindue, vi nogensinde har haft. Altså 2,5 måneders tid har det været åbent, så jeg synes jo, det var et ekstremt langt vindue, og at skulle holde spændingsniveauet helt til sidst, det var lidt op ad bakke, men ikke desto mindre, så lykkedes det. Så lad os prøve at se sådan overordnet på det. Vi kender resultatet af det nu, hvad er kommet ind, og hvad er heldigvis blevet her også. Jakob er blevet solgt. Det er han så ikke, nej. Han er i klubben nu jo. Nej, men det er mere, om han er solgt for næste år, så faktisk... Ja, nu skal du overhovedet ikke foregribe. Den venter vi lige med den der, ikke? Sten, vi har ikke tid til det der. Det er lukket i den her, og lad os prøve at tale overraskelser. Brokke, hvad har overrasket dig mest positivt og negativt i det her vindue? Mest positivt er, at jeg synes, at PC og Næstrup har holdt ord i forhold til den her meget berømte højre hylde. For jeg synes, at nogle af de spillere, vi har hentet, er fra en højre hylde. Og det ved jeg godt, det vil der være mange, der nu tænker måske, at jeg er fuldstændig vanvittig. Men jeg synes faktisk, at den strategi, de har lagt for, hvor man vil hente spillere hen. Du henter spillere fra Premier League, du henter en venstreback, der spiller fast på top 5 hold i Frankrig. Du henter måske uden for FC Midtjylland, Brøndby, FCK, en af de største offensive profiler i Superligaen, Achouri. Du henter fra den der hylde. Du henter ikke sådan noget lidt nal og lidt reserve. Ej, det er noget profilværk, du henter. Og så har vi også skilt os af med lidt af dødvægten. Ikke den hele, det tror jeg heller ikke, man kunne. Men noget dødvægt af de her spillere, som tidligere blev hentet ind, som overhovedet ikke er slået til på nogen måde. Alle ved, hvad vi taler om. Der er kun nogle meget få tilbage. Det havde jeg ikke regnet med. Og det synes jeg er rigtig fedt. Så for mit vedkommende, så er det bare positivt. Det negative er, at vi jo altid gerne vil have det hele, og nej, vi hentede ikke den der centerback. Den kommer vi tilbage til. Vi hentede ikke Thomas Delaney. Det er de to, det har jeg jo siddet hen tidligere sagt. Jeg troede, vi gjorde. Vi nåede aldrig ved, Sten. Og det var vigtigt for mig, vil jeg godt sige. Det var vigtigt, vi ikke nåede ved. Den mand, du er mest på, kan man sige, fordi jeg var ret sikker, hvor han ikke ved. Så jeg er mand nok til at nævne det, ikke? Bevares. Ja, okay. Tak. Så det mest positive, det har egentlig været et veludført arbejde af PC? Ja, altså på den gamle skala, nu er vi jo gamle alle sammen, på den gamle skala er vi på et 11-tal for mig. Okay. Jamen, Jacob, hvad med dig? Altså på den positive side, meget overrasket over den start, at Achouri har fået herinde. Det er jo nærmest blevet standarden, at alle skal have 6 måneder, det er jo det, vi alle sammen siger. Men han har slået til, synes jeg, fra dag i dag, og jeg synes, det understreger lidt, at man behøver ikke altid at genopfinde hjulet. Nej. Altså der kan godt være, vi kan godt have profiler i Superligaen og se, hvad det giver, at de kender ligaen i forvejen. Det så vi også med Grabara, med Dix. Man kan se Tværsgaard oppe i Nordsjælland, ikke? Har også gjort det fremragende.
Også det Rasmus Falk med ham i sin tid. Ja. Så det synes jeg har været en dejlig overraskelse. Jeg troede, vi ville være et kæmpe hul, som Mo efterlod, men det har vi fået fyldt ud godt. Negativt for mig er, hvis vi tager en skæringsdato, der hedder, da vi kvalificerer os til Champions League, og frem til vinduet lukker, der synes jeg faktisk, at vi bliver indhentet en lille smule af flere hold, og der havde jeg nok håbet, måske naivt, at vi havde rykket lidt mere fra. Hvad skal vi have rykket på? Jamen, på lidt større navn på netop de positioner, som Jonas også lige nævnte. Der har jeg godt set en eller anden form for, hvad hedder det, en penistransfer, det vi bruger. Ja. En eller anden, der lige sætter en streg under. Okay. Men altså, nu bringer du den på banen, og du giver den et gammeldags 11-tal, og vi kender jo godt den skala. Det svarer nogen til 10-tal i dag, ikke? På den nye skala. Men 11-tal? 12 faktisk. Er det det? Ja. Okay. 12. Er det sådan der? Det er 12 for en gang. Okay. Min datter har gennemsnit på 9,8, hun hedder man Brainy, mand. Nå, det er jo en helt anden snak. Hvor vil du... Så jeg ligger på 9-10 stykker på den gamle. Okay. Synes jeg. Ja, altså jeg synes også overordnet, det er mere end bestået, og Jonas har helt ret i, at vi har hentet på de hylder, som vi skulle. 9 med pil opad? Ja, lad os kalde det. Okay. Nikolaj, hvad siger du? Jamen, jeg er bekymret for det satsede ting med, at vi måske, hvis vi rammer skadeshelvede, men i bund og grund er jeg helt enig, det er nogle fantastiske folk, vi har hentet ind. Så jeg er en blanding af, at vi har formodentlig aldrig haft et vindue, hvor vi har hentet fra så høj en hylde, så ofte som vi gjorde det her vindue. På den anden side af sagen, vi satser ret meget på en eller anden 20-årig argentiner, fordi vi mangler en 6'er. Det er virkelig sjovt. Jeg har talt med rigtig mange mennesker om FC København, og vi har jo alle sammen den der, wow, det er gået virkelig, virkelig godt. Men alle sammen kommer med det der lille knækkede men, fordi vi er jo 10-11, det er vi jo alle sammen enige om, det er sindssygt. Altså vores offensiv, den er potent, kan vi vist godt sige, ikke? Men vi har alle sammen det der lille men. Skulle vi have været ude? Skulle de have gået til læder? Og så nu henter vi altså den forsvarsspiller, centrale forsvarsspiller. Skulle de have gjort det? Spørger du mig? Ja. Jeg er stadig bedt over, at Bistrup ikke komme hjem. Så ja. Altså, det er jo ikke en central forsvarsspiller. Nej, men vi mangler en central defensiv spiller, der kan være en balancespiller mellem med 6 mand i angrebet eller 7 mand i angrebet, vi spiller med. Fordi de fleste af vores mål er, fordi vi ikke er i position, vores organisation er ikke i orden, når der kommer en omstilling, og vi bliver fanget med for mange spillere frem. Specielt når den ene eller den anden bare kan for langt frem. Det vi mangler, det er en bolderober på midten. Vi mangler en Linderoth, Sega, en 6'er, der beskytter. Vi mangler simpelthen en defensiv orienteret mand, der kan finde ud af at lukke kontraangrebet ned. Det har vi ikke en eneste person, der har. Hvis nu Hjalte, han havde været, jeg vil ikke sige lidt bedre form, han er markant bedre form, end jeg er, men Hjalte ville være perfekt. Manden, der kan lukke hver kontraangreb ned. Han ville være perfekt. Skulle vi have ham? Men vi har jo fået en 6'er. Men vi kender ham jo ikke. Nej, altså jeg vil sige, ud fra hvad folk har set, som har fortalt mig, der sidder og kigget på Wisecout, altså på videoklip, hvor du kan vælge alle hovedstødstueller, alle erobringer, og ud fra hvad jeg også læser og hører og støjer sådan, fra både Talongos tid i Rosario og på det U20-landshold fra Argentina osv., det er jo ikke 100% bevis, fordi han har lige fyldt 20 for en måned siden. Men jeg tror, at det, du sidder og snakker om, Nikolaj, det er det, han kan. Det er faktisk det, han kan. Han kan ikke alt muligt andet. Jeg har også det der, og jeg synes altså også, det bærer vidnesbyrd til, at han har det der i sig. Og man så kan forløse det på seniorniveau, det er jo det, vi skal se. Det er jo altid et gambling. Men rent sådan, hvad skal vi sige, skillset-mæssigt, hvad er det? Ja, så er det der, fordi det er det, vi ved jo alle sammen i denne fodboldklub, hvad er det, vi sidder og snakker om? Vi snakker stadig om 05 til 07 med Linderoth, ikke? Det er jo ligesom benchmarket for 6'ere herinde, for folk, der bare erobrer, takler, power igennem, og så imellem ligger sådan nogle diagonalballer, så vi alle sammen står og vinder det hvide øjnene. Det er altid benchmarket, men altså, det er da sgu da også sexet med en argentinspiller, der takler på den defensive midtbane. Jeg er da helt brun i bukserne over det, mand. Det er da fedt. Altså, vi har jo ikke en skidegod track record. Jeg vil også til at sige, argentinske spillere, de generelt ikke... Men en spiller, der nu har været et halvt år i Europa. Ja, ligesom når vi henter Jury i Viborg. Viborg har brugt et år på at integrere ham i Danmark. Nu har Sporting brugt et halvt år på at integrere ham i Europa. Det kan godt være, at han taler mest spansk og skal tale med Diogo og nogle af de andre. Men jeg synes bare, der er noget stærkt i også at hente en af den her det potentiale kaliber. Altså det der med at hente fra Sydamerika, det har et eller andet over sig, ikke? Santander er måske i virkeligheden et af de bedre eksempler.
på det. Det kan bare et eller andet, ikke? Altså, jeg er fuldstændig enig. I hvert fald frækkerne at hente en eller anden norsk spiller, der har spillet 2 år i Grækenland og ikke lige lykkes. Det kan også noget, hvis men der var så mange af, mand. Det her kan et eller andet. Lad os prøve lige at vende. Du siger, vi hentede en tredjedel af norske land. Du siger 11, og der er med 9 pil opad. Nikolaj, hvor er du? Jamen, jeg skulle nok på den gamle skala, jeg skulle nok på 11. På det altså, det er ikke et 13-tal, fordi men det er jo for fanden jo også sindssygt sjældent, at vi uddeler et 11-tal på den måde, ikke? Jeg kan ikke huske et mere konsistent højt niveau i det, vi har hentet. Men gentlemen, jeg mangler altså et svar. Skulle de have gået ud til sidst? Champions League er sikret. Skulle vi have gået ud og hentet en international erfaring center? Skulle vi hente en Babacar 2.0 eller hvad? Altså, vi skal hente en mand, vi har fuldstændig styr på, hvem er. Jeg har svært ved at se, hvem vi kan hente hjem, som fra dag 1 kan gå ind i FCK's måde at spille fodbold på. Og der vil jeg... Det har jeg så ikke. Jeg må indrømme, det der med lige præcis centrale forsvarsspillere, de må sgu gerne lige have noget kendskab, før vi kaster dem. Det har vi fandme haft mange eksempler på, at folk, der har trådt direkte ind og været med til at løfte det. Altså, jeg kan godt nævne det navn, men det er ikke realistisk. Ja. Altså, hvis vi skulle have smidt den helt store slander, nu drømmer vi bare, ikke? Så hentede vi jo Sanka hjem, ikke? Så sådan efterår. Ja. Men det findes jo ikke lige nu. Jeg vil gerne sige, at Brokker og jeg vil køre bare alliancen. Sanka, det havde jeg også. Det var bare men det er bare for at sige. Så er der rent 13-tal. Men det findes jo ikke lige nu. Altså, han spiller i Brentford, og det går fint der og sådan noget. Hvis nu han sad på bænken nu og i foråret et eller andet, så... Men nej, mit svar er nej. Godt. Vi skulle ikke have gået ud og hentet. Jeg synes, det er rigtigt. Ja. Okay, jeg kan godt være nervøs om, vi kommer tilbage til den senere i programmet. Jeg kan nemlig godt være en lille smule nervøs for det. Men er der en ting, som jeg synes skinner fuldstændig glasklart igennem i det her transfervindue, så er det, at den italesatte strategi med at hente etablerede spillere eller store talenter, den lever vi fuldstændig op til. Der har ikke været nogen slinger i valsen. Det er en Theo Sander fra OB, så er det vores unge argentiner, og ellers så er det, som I alle sammen er inde på, så er det altså etablerede spillere. Så jeg synes, der er blevet eksekveret vanvittigt flot på strategien. Jamen er alle ikke enige om det? Jo. Plus, at vi ikke har solgt vores bedste spiller, vores målmand. Ja, og det altså... Den der Gabriel, jeg skal lige... jeg ved godt, at vi skal snakke jeg kan ikke engang huske det, fordi der er ret mange punkter i dag. Altså, jeg vil have lov til at brokke mig over, at Grabar faktisk ikke er vores vigtigste spiller nu. Hvis vi mister Falk, så er vi fucked. Det er jeg slet ikke enig med dig. Altså, jeg kunne nærmest ikke være mere uenig. Det tror jeg nemmere, vi kan finde en løsning på en Grabar. Sådan tror jeg, vil sige det. Jeg tror simpelthen ikke, vi kan finde en Falk. Jeg synes, Nikolaj har helt ret. Jeg synes, vi så det bare allerede her i Klaasen kom ud med en skade, og så er vi presset. Lige så snart Falk ikke er på banen, vi spiller som... Jeg skal lige gøre opmærksom på, sidste år, der var Falk skadet. Jeg ved ikke, hvor lang tid. Og alligevel vinder mesterskabet op i Champions League. Så lad os nu lige også holde benene på jorden. Det var altså helt faktuelt. Vi går også ind til den her, hvor Falk han ikke er sikker på, om han bliver i FC København. Det er hans egne ord. Han er ikke sikker på, om han vil blive i FC København eller ej. Så hvad der skete imellem da til nu, det vides ikke. Men vi har klaret glimrende uden Falk før. Mister vi Grabar nu? Der er eddermame langt fra nummer 1 til nummer 2. Men vi kvalder jo til CL med Falk. Ja. Så bliver han skadet, og vi kommer også tilbage i foråret med Falk. Men vi er enige om, at Falk han er med. Han er væk sådan stort set halvdelen af sæsonen sidste år. Det er han. Det var sikkert. Men der holder vi også kun lige røven i vandskov. Ja, det var ikke noget, men det der ligger i det, når vi ser nu, når Falk ikke er på banen. En ting er, at Victor Claesson er ekstremt vigtigt i at få lavet et slutprodukt, når vi har et angreb. Men Falk er en person, som Haraldsson er væk, som var ham, der dækkede for Falk. Han fik sit gennembrud, fordi Falk var væk. Haraldsson er væk. Og hvis Falk er væk nu, vi har ikke nogen som helst offensiv drivkraft, der kan få bolden fra... Okay, Vavro skyder ikke hver gang. Jo, det gør han. Men man kan ikke få bolden fra Dix og frem til Klaasen, uden der er en person som Falk. Og vi har kun Falk til lige præcis den rolle lige nu. Så vi er ekstremt sårbare. For vi har ikke nogen alternativ. Vi har ikke nogen alternativ, fordi Haraldsson er væk, og Falk er... Hvor er det, du vil have Falk på banen? Centralt. Ja, det er jeg med på. Men som en 6 eller en 8? Han er forbindelses... Han spiller jo både 6 og 8, men når han spiller 6, så er han for offensiv. Når han spiller 8, så mangler vi en 6'er. Det er sjovt, fordi du sidder og efterlyser en 6'er, som går ned og har lukkeeffekt. Jeg vil virkelig gerne have gamle Hjalte er gammel. Jeg vil gerne have Hjalte i sine unge dage og Falk foran. Så var den her... Så er det jo heller ikke en Falk i en 6'er. Så er det jo Falk i en 8'er. Ja, men vi har ikke nogen 6'er. Og det har vi aldrig købt nu. Ja, det er det. Men det er altså, det er jo ubekendt. Det er ubekendt. Jeg prøver det. Hvis du siger til mig, at vi skal have Falk op på en 8'er, så kan jeg begynde at følge dig. Jamen, det er det. Men problemet er, at vi ikke havde en 6'er, og jeg kender ikke den nye 6'er. Jeg vil sige, fint nok, at vi antager slår igennem, så er der ikke en ny. Så er den på en 8'er. Men vi mangler en 6'er, hvor vi har Falk, som faktisk kan, sammen med Lea. Men jeg kan simpelthen... Jeg kan ingenlunde følge dig i, at det skulle være sværere for FC København
at mangle Falk frem for en Grabara. Har du set, når han ikke er på banen? Har du set Grabara? Ja, han har sådan en maske på. Okay, der bliver vi virkelig overhovedet ikke i nærheden af at være enige om. Hvad siger I? Altså, hvis I skulle vælge en af dem? Altså, jeg synes, at vi har jo meget lidt at bedømme Sander på indtil videre, men jeg synes, han gjorde det glimrende i videre. Jeg vil ligesom Nicolaj sige, lige så snart... Ja, det er det, men det er det, vi har. Ja. Og vi har ikke set vores nye Argentina overhovedet, så det var jo ikke andet end wildcard. Jeg har set mange gange, hvor vi tager Falk ud, og hvor jeg synes, det, som Nicolaj siger, altså vores opspil er basically slået i stykker. Jamen er det ikke derfor, vi elsker fodbold? Fordi der er altid noget at tale om, og vi er jo ikke nødvendigvis overhovedet enige i det. Og det er faktisk præmissen for det her program, det er, at vi rigtig gerne må være uenige, og det er faktisk fedest, når man er lidt uenig. Så kommer der lidt mere ild i det. Jeg vil gerne påpege, nu er vi også 3 mand, der ikke har gult på trøjen, så vi har jo ligesom en alliance. Gud. Men så stikker bare ravblind. Jamen, det er ja. Eller man skal høre meget om er det fruen, man ser lidt stram ud, ikke? Godt så, det var det første emne, og vi er egentlig enige om, at det her giver vel et karaktergennemsnit på noget, der minder om sådan et 10,33. 10,33. Højt med andre ord. Ja. Højt. Flot. Godt arbejde, PC og alle de andre, som har været med omkring det. Det efterlader os med et spændende efterår. Lad os få det første af jeres emner i dag, og Jakob, vil du have lov til at starte? Jamen, det er jo lidt i forbindelse med, eller i forlængelse af transfervinduet. Jeg ville have spurgt, skulle vi have strukket os så langt som overhovedet muligt for at få Delaney hjem? Mm-hmm. Strukket os så langt som muligt? Skulle vi have givet ham det, der skulle til? Nu læser vi i dag, at det ikke var økonomien, så har det nok været kontraktlængden. Jeg skulle også til at sige, jeg synes ikke, vi skulle strække. Jeg synes ikke, vi har strukket os så langt. Jeg synes faktisk, at hvis det er at strække, så skal PC til yoga. Så er han mere stivben, end jeg er. Meget bekendt, at det jeg får vide, som jeg ikke kan få bekræftet, er, at vi har ikke lavet et helhjertet forsøg på at hente ham. Altså, hvis han gerne vil hjem, han havde sagt, ja, det er hverken lønnen, det er hverken noget som helst andet, det er, at han gerne vil slutte karrieren i KB. Det var det, du mente. Det var det, jeg mente. Han vil gerne slutte karrieren i FCK og formodentlig også på KB Boys. Så det, du siger, der FCK har ikke gjort noget? Jeg synes, at der er for mange usikkerheder til at udtale mig firkantet om, hvad der er rigtigt forkert. Mit indtryk er, det er FCK, og at bolden ligger hos FCK, og vi greb. Hvad siger du, Morten? Jeg tror, hvis det havde kunne lade sig gøre, altså hvis man har strukket sig så langt, som man kunne, og det så kunne lade sig gøre, så har man gjort det. Jeg tror ikke, at enderne var tæt nok på hinanden til, at selv hvis vi havde, lad os sige, strukket os langt, og når man præmissen for at strække sig langt indikerer jo lidt, at man bruger en masse penge, eller man går ud over... Eller giver 3, 4, 5 år. Eller man gør, altså man enten giver en meget lang kontrakt til en spiller, der er over 30, eller man bruger en hel masse penge, eller begge dele. Jeg tror ikke, at det havde været nok i den givende situation endnu. Men kan det ikke undre jer så, den måde PC kommunikerer det ud på? Jo, især med det, Delaney siger i dag, at det må stå for PC's egen regning. Altså, og man kan jo alle sammen godt komme til, nu sidder vi 4 meget hurtige munde her, ikke? At man kan alle sammen komme til at sige noget lidt for hurtigt nogle gange. Når Delaney siger sådan, så kan jeg ikke lade mig at tænke, så tror jeg, at PC har været lige lidt for kæk i sin måde at omtale det på. For ellers, Thomas Delaney er ikke en mand, der siger sådan noget om noget nogensinde. Jeg har aldrig nogensinde hørt om omtale. Det må stå for egen regning. Det har jeg aldrig hørt om sige om noget som helst. Det er sådan noget, William Kvist der driller Frederik Holst og sådan noget, ikke? Men altså, det siger Delaney jo ikke. Så det må jeg sige, da jeg læste det i formiddags, der blev jeg sådan lidt... Okay, hvordan var jeres følelser, så der virkeligheden går op for os? Okay, Delaney, han kommer ikke hjem. Var det the big no? Nej, hvordan siger Delaney ikke kommer hjem? Han kom bare ikke hjem i 2023. Jeg synes, det var sådan en drøm, der bræst, men det var mere romantisk baseret. Jeg er ikke sikker på, at jeg føler, at det var præcis det, vi mangler. Så jeg kan have den defensivt ankrede sekser, som jeg gerne havde tænkt mig at have haft. Men det han bringer af lederegenskaber og sådan noget, kunne jeg jo rigtig godt have brugt. Ja. Var I virkelig ude af det? Nej, jeg synes, det var en irriterende måde. Den blev kommunikeret ud af PC halvt i starten, og så ikke helt, og så ikke halvt. Der var utrolig meget uldent eller væveri omkring, hvad indholdet var. Det var sådan, at vi kunne ikke helt... Det er ligesom Grabara... Men det er bare det er så svært. Du må ikke sige noget. Du må ikke sige noget, og der er så mange mediefortolkninger indover, og der er agenter, og der er fanden hans pumpestok. Vi ved reelt set intet om, hvad helvede der er foregået i... Og det er jo selvfølgelig drevet af en gammel kærlighed, der ligger til Delaney. Vi vil jo gerne have set ham. Jeg er på Team Jakob her. Jeg er heller ikke sikker på, at det sportsligt set har været en fuldstændig fantastisk løsning. Men stadigvæk,
Det er Delaney. Tager du fanhatten på, ikke? Ja. Giv mig en grund til ikke at hente ham. Ja. Altså, helt fan-tunnelsyn. Men det kan du jo godt se, hvis du kigger lidt mod, hvad... Man vil ikke risikere for eksempel hvad der er sket med corner igen. Men det er kun rent fanblindhed. Der var der sådan, det der no-brainer at hente ham. Selvfølgelig skulle du gøre det. Men begynder du at være smule pragmatisk. Ja, det er man nødt til at være. Og det mener, hvis du kun har fan-tunnelsynet, hent ham, brug alt, gør alt, hent ham. Men så begynder vi netop at snakke op, er det den rigtige? Og han er jo ikke, han har aldrig været 6'er, han var jo 6'er, virkelig som sikker. Men også hvis vi prøver at kigge sådan lidt historisk, male med den brede historiske pensel, så er det jo ikke pisse mange spillere, vi har hentet tilbage, som har gjort det fremragende. Den døje var virkelig dårlig. Jeg siger, du kan lave masser af eksempler, hvor det ikke er gået. Altså, så der er ikke nogen garanti for, at fordi du har været en stjerne en gang, så kommer du tilbage, og så bliver du det igen. Bevares, vi har skide gode eksempler også, men altså Christian Poulsen, Peter Nielsen, spiller førhen. Peter Nielsen var meget godt anden gang. Peter Nielsen var okay, men første gang var en god, anden gang. Det var ikke så dårligt anden gang. Lad os lade være at tale spiller fra 90'ernes helt... Corner er lykkes med begge ting. Corner er det bedste eksempel, kan man sige. Han har gået begge ting. Han går tilbage nogle 2 gange og gør det. Sidste gang er der måske plads til forbedring, ikke? Kan man, men jeg vil påpege, at vi har faktisk et lidt skudproblem, det er, at vi har nogle brokkerhoveder blandt vores medtilhængere, som sviner stort set alt til. Og hvis der er en grund til, at vi skal til Delaney med hjem igen, så er det fordi, vi har en gruppe af folk, som bare er så negative over for folk. Tænk på den måde, Sanka blev behandlet i medierne. Og her snakker jeg ikke Beta Ekstrablad, her snakker jeg vores medier. At vi har fans, som vitterligt bare har en eller anden at slå hjernen fra, når det går på nettet. Delaney er blevet svinet til i de sidste 2 vinduer, hvor hun ikke kom hjem. Og måske skulle vi til at kigge lidt indad som fangruppering og sige, at vi skal til at hæve niveauet. I stedet for, at vi bliver bunderøver. Det kan jeg lige så godt sige som det er. Det har absolut ingen indflydelse på, om en spiller kommer eller ej. Det er en ting, som kan være irriterende for os, fordi vi er fans, og vi bevæger os i det, og vi læser det osv. osv. Spillerne, de kommer altså ikke til at læse det der og tage det som pejlepind. Skal vi så acceptere, at vores bundniveau bliver lavere og lavere? Nå, det sidder vi jo her og hæver, Nikolaj. Det er det, vi gør jo. Det er jo ikke... Eller forsøger på det, ikke? Du tager sidelinjen, jeg tager Facebook. Det har jeg sgu ikke noget svar på. Og jeg er også nødt til at forholde mig til, om det kommer til at indflydelse på de ting, vi sidder og taler om. Og det har det ikke. Delaney bliver ikke væk, fordi der har siddet en eller anden klaphat og sagt... Nej, men det er et problem, at vi har folk, som... Jeg vil ikke kalde det illoyale. Jeg synes bare, det er virkelig dårlig internetadfærd i sådan en... Lyt til mig. Det er et andet program. Men netetikette, den tager vi et andet tidspunkt. Godt, lad os prøve at køre videre, fordi nu står der Hell Yes Champions League igen. Og det er jo fantastisk, at det lykkes. Første danske klub nogensinde 2 år i træk. Det er jo fantastisk. Men, og så kommer måske noget af den der malurt, som vi tit og ofte hører. Fordi jeg har bare været inde og set voldsomt mange folk brokke sig over billetprisen. Det har virkelig været noget, som folk siger, ej, nu bliver det altså stejlt det her. Så derfor, uden at vi gider køre, det koster det der, det koster det der, osv. Synes I, ja eller nej, er priserne blevet for stejle? Jeg synes, det er todelt. Hvis du kan sælge det hele, så er de jo ikke. Altså, det er jo det drejer sig om, og man kan jo sige, hvis du udsælger alle billetpakkerne, så kan man jo næsten argumentere for, at de er for billige. Eller man vil jo selvfølgelig gerne have en fyldt pakken. For mig personligt er det for dyrt. For dyrt? Ja. Nikolaj? 900 kroner per kamp. Jeg står på CT. Det er bindgalt. Ja. Altså, og det eneste, jeg beder om, det er en hel masse United-fans kommer til at stå der, en hel masse Galatasaray-fans kommer til at stå der, og en hel masse, jeg ved ikke, hvor mange Bayern München-fans der findes, men lad os antage, at der findes nogle af dem. Det er det, der kommer til at fylde A- og C-tribunen nu. Fordi vi sætter prisen så højt, at ganske almindelige FCK-tilhængere kan ikke tage deres børn med i parken. Det er at skyde sig selv i foden for ussel mammon et enkelt år. Og hvad snakker vi? Vi snakker 5-6 millioner kroner. Vi snakker vitterligt den pris, det vil koste, hvis vi vinder en kamp 1-0 i stedet for at spille 0-0. Det er den difference, der er i pengene reelt set. Så for dyrt? Jeg synes, ja, for dyrt. Brokke? Altså, for det første, så koster det samme som sidste år i CL. Jeg siger ikke, at det er rigtigt eller forkert. Det er samme pris som sidste år. Kun for dem med sæsonkort. For dem, det er bare for at sige... Ja, men det var da billigere for dem med sæsonkort sidste år. Men det er mere, at det er ikke der er ikke indlagt en kæmpe prisstigning for sidste år. Det, der har ændret sig for rigtig mange sæsonkortholdere, er, at de skal betale flere kampe i år.
fordi man ikke alle sammen har platinkort og så videre. Ikke alt er inkluderet i alle sæsonkorttyper. Er du sikker? Relativt. Skyd mig ned for det, hvis det er. Det kan jeg sagtens leve med. Okay. Jeg har før sagt klogere ting og taget fejl. Nummer 2 er, jeg tror ikke på, at der kommer til at være så mange af de her fans fra alle mulige andre hold, fordi at vi har et langt mere lukket billetcyklus, end vi tidligere har set. Fordi vi har så mange sæsonkortholder for det første, og fordi folk skal have købt billetter før, og de skal have været... det er jeg faktisk ikke sikker på. Nu skal jeg se, der fortsætter med at sige ting, jeg ikke ved. Men de skal være FCK Plus abonnenter. Det var bare for at sige, så ja, jeg synes, det er for dyrt, men jeg er mere tryg ved det, noget af det, Nikolaj sagde med, hvem der kommer til at være hvor og sådan noget. Det tror jeg ikke, vi kommer ikke til at opleve de der småproblemer. Hannover, eller store problemer, fordi der har været Stuttgart. Ballade med det før. Men det var tidligere, hvor billetsystemet var anderledes, og hvor det ikke krævede ligesom til Derby, hvor du skal købe billetter før. Du kan ikke bare købe. De lukker i tyrkiske IP-adresser bliver lukket. Prøv lige at høre her. Vi sidder her nu, og selvom der er forskellige argumenter, så er der en følelse, bare sådan en generel følelse af, det er simpelthen blevet for dyrt, det her. 900 kroner i snit per kamp for at stå på C10. Det er sindssygt, altså. Men når det så er sagt, så kommer der et ja-eller-nej-spørgsmål igen. Bliver der udsolgt herinde? Ja, er du sindssygt? Har du set, hvad de har meldt ud i dag? Har du set, hvad klubben har meldt ud i dag? At de laver et vindue nummer 2 for folk, som allerede er i systemet. Fordi der er så mange der gerne vil købe en ekstra pakke. Men så er det heller ikke for dyrt. Nej, men det er jo det, Jacob siger. Men vi kan godt snakke om, vi synes, det er for dyrt, selvom der er en masse folk, der har interesse for det. Fordi hvem er det så, det er til? Og hvem er det så, der kan købe det? Det synes jeg er det næste spørgsmål. Men altså, hvis det bliver en cyklus, hvor tænk, hvis vi spiller 3 hjemmebanekampe i Champions League, og det ikke bliver sat i offentligt salg. På overvej, hvor komplet vanvittigt det er, hvis vi kan sælge vores stadion ud med 38.065 sæder, hvis alle er i brug. Og det ikke kommer ud i offentligt salg, fordi der er så mange, der gerne vil se vores fodboldklub. Og langt det meste af det vil være i sæsonkort og folk, der er i systemets cyklus, og ikke fremmede. Ikke folk, der ligger i kø for alle mulige steder i verden. Ja. Det kan være, nogen sælger det videre. Klarer du? Der er mange, der kommer til det. Det, der ligger i det, det er så dyrt, så man i mange børnefamilier eller steder er nødt til at vælge fra og sige, vi skal ind og se. Hvis nu er man United-fan, så tager man ind og ser United-fan, og så sælger man den ene i 200. Og det, der så sker, der bliver solgt rigtig, rigtig mange, og de bliver videre solgt. Jeg er super glad for, der er en Facebook-gruppe, der hedder FCK-billetter, køb og salg af Michael Blonde, eller jeg tror jeg. Kæmpe stykke arbejde, der bliver lavet derinde. Jeg er virkelig imponeret over, hvor meget tid bliver lagt. Det fungerer. Men nu snakker vi om alle de folk, som ville kan sige, at jeg har 2 billetter til Galatasaray for ned og til. De bliver solgt til 900 kroner. Der kan 100% sikkert opstå noget ballade med det. Så er det, at vi skal have nogle folk i døren. Vi skal videre i programmet. Styr på det. Der er en følelse af, at det måske bliver lige krydret nok, rent prismæssigt, men til gengæld så tror vi også på, at selvfølgelig skal vi nok få udsolgt det her. Vi snupper en lille pause. Og det var en kort en af slagsen, og det bringer os videre til deltagerspørgsmål nummer 2 i lynrunden. Og Nikolaj, du har et spørgsmål. Jamen, det ved Adam godt, hvad vi snakker om. Adam Holmgaard er sådan en inklusionsmand i forhold til Pride, og mit problem ligger i, en ting er, at DBU er nosseløse. Nu må jeg ikke tale så grimt. De er nogle fuckhoveder. Og deres forhold under VM viser bare, at de har ikke nogen som helst substans bag ved deres meget beflammede ord. Men jeg har et problem med, at FCK, at KB er B09, B03, alle vores samarbejdsklubber, divisionsforening, KBU, spillerforening, helt lortet. Det eneste, der er repræsenteret ved de her Pride-parader, det er pæn idræt, og jeg synes, det er pinligt, at hvis FCK gerne sidder og kigger ud over parken, gerne vil være Københavns hold, så er det kraftedeme pinligt, vi er repræsenteret. Vi har så mange muligheder. Vi vitterligt bare gå ind og sige, at Brøndby vil lave lidt samarbejde, så laver vi en vogn med Brøndby FCK, vi laver en spillerforening, laver en divisionsforening, laver med KBU. Lige den der, den synes jeg, vi skal springe over, men okay. Hvad som helst. Men det er så pinligt, vi ikke er repræsenteret. Det er sindssygt, vi har 30.000 deltagere i en parade i København, og der er på ingen som helst måde FCK. Spørgsmålet er forstået. Skulle FC København som sportsinstitution være meget mere interesseret i at blive en officiel del af Pride? Ja. Kæmpe stort, klart ja. Man laver den her trøje med Adidas, og vi ved godt, at vi er Adidas-kunder, og nej, vores trøje er lavet efter klubben og byen og alt det her, men det er den altså også i Malaga, og det er den også alle mulige andre steder, og det var den også i Rakluf. Jeg siger, det er en anden historie. Hold kæft, det er sjovt, mand. Nå, men det er bare for at sige, at så har man den her template-trøje, som man jo har, som man så laver til Pride'en, som er den her trøje, som har med det at gøre. Så melder man ud, at spillerne skal have den på til opvarmning ude i Hvidovre. Det har de ikke. Og hvad sker der så? Så har de den bagefter, har de den så på. Og så giver de den til nogle folk ude ved hegnet, og nogle børn, der får en, og nogle voksne og sådan noget.
Jeg synes, det er pøllet. Prøv at høre, den der trøje, lav den, blæs det op, sæt den til salg i langt større grad, sæt fokus på det. Hvis bare de havde gjort det med den trøje, så havde jeg ikke været sådan super tilfreds, så sagt, okay, I er faktisk gået helhjertet ind i det her. Jeg synes, det virkede så tyndt, og jeg synes, det virker sådan lidt berøringsangst. Er der en grund til, at vi som klub ikke gør det? Det kan jeg ikke forestille. Støder vi nogen på manchetterne over det? Jeg har faktisk ingen idé om, hvad vores kampprogram hed. Det var lørdag den 19. vi havde Pride-parade. Og det var dagen før ude videre. Ja, og så kan man sige, at spillerne behøver ikke noget at gå med, men det er det faktum, at vi går ind og repræsenterer sport. Vi bør være forgangsfolk på så mange punkter. Hvad fanden skal vi sende dig ind? Vi kan vitterligt bare sige, prøv under 257.000 samarbejdsklubber. Vi laver en vogn, hvor der står FCK, og så øger det flag for alle mulige ting, og står Pride. Vi skal bare sørge for en vogn. Det er bare for at leve i noget regnbuetøj og afsted, mand. Jamen, jeg har det sådan, hvis klubben kan have, hvis alle mulige ansatte i klubben, dem der har lyst, gå ind og køre, ligesom man gør med sit arbejde, hvis det er DHL. De kan godt et stort FCK-tæl til DHL. Jeg synes, kør en vogn, og så dem, der har lyst. Jeg kan godt synes, det er lidt skråbligt. Det der med, at jeg er fuldstændig enig omkring det, men at skulle lægge det op til medarbejdere herinde, at de skal deltage i det. Det var bare et eksempel. Der er ikke nogen, der skal. Nej, det var ikke det. Fordi det bliver nemlig et problem, dem, der har lyst. Hvis du får den der. Ikke? Jamen, det skal ikke være skal. Det der ligger jeg synes, og jeg mener faktisk helt seriøst, send Leo derind i noget regnbuetøj med et regnbueflag. Bam! Færdig. FC København er til stede. Der er vi. Men hvorfor er DBU, KBU spiller for det er jo fodbold generelt. De er der ikke den, og det vil sige, at der er nogen, der er nødt til at gå forrest. Og hvis der er noget som helst, der bør kendetegne hovedstaden, så er det at gå forrest. Og vi går ikke forrest. Vi er fodslæbende, og det er pinligt, og der skal gøres noget ved. Næste år, der har vi Leo med. Helt seriøst. Skal vi prøve at gøre det til det kunne være sjovt. Det kunne da være mega sejt, mand. Ja. Og så kunne man da sige, hvis fodboldklubberne gerne vil have det, så send jeres maskotter for helvede. Så er I til stede. Hvem repræsenterer FC København meget bedre end det? Tror du så, at Midtjyllands tæsker Viborgs igen, eller? Ja, den har gjort vildere ting end det, som passer pissegodt ind i Pride. Godt. Men altså, det er et sjovt spørgsmål, og egentlig gerne i større tilstedeværelse, og vise, at det er altså byens hold, og så man deler det, der favner vi alt, hvad der er i byen. Godt så. Vi snupper det tredje spørgsmål. Det går godt i kongeriget, og nu sidder vi og taler om, at billetterne er dyre herinde. Og i det hele taget, så bliver der tjent mange penge. Vores allesammens administrerende direktør, Jacob Larsen, er ude og udtale, at på grund af, at der er så mange fans herinde, der kommer så mange fans, så har vi altså opjusteret årsregnskabet endnu en gang. Og i løbet af den her uge, der blev det opgraderet til et overskud på 350 til 375 millioner kroner. Det var efter CL-kvalifikation. Efter Champions League, vi kvaler ind, der kommer det ud, det bliver opgraderet til 350 til 375 millioner kroner i overskud. Mit spørgsmål er så, de sidste 2 gange, vi har kvalet ind til Champions League, der har aktionærerne, de har fået udbetalt udbytte for 100 millioner kroner. Og reguleret for prisen, som du også så oplyst om, Brokke, tilbage i 16-17, hvor det faktisk var det 140 millioner. Altså 130-40 millioner. Og sidste år, det kan vi alle sammen huske, der blev udbetalt 100 millioner kroner. Hvad gør bestyrelsen og aktionærerne i år? Der har været mange situationer, hvor der har været virkelig meget brok over ølpriser, billetpriser, en B-tribune, som man ikke må hoppe på, fordi så klapper lortet måske sammen. Det gør det jo ikke. Men der er nogle ting herinde, hvor man kan sige, okay, Midtjylland, de har fået et spritnyt træningsfaciliteter til 125 millioner kroner, osv. Hvad forventer I, at der kommer til at ske i år med de her penge? Ryger de ud i aktionærernes lommer, eller kommer de til at blive sat i spil, eller formentlig lidt af hvert? Jacob? Lidt af hvert, forventer jeg. Selvfølgelig går der noget til aktionærernes lommer. Det skal der. Det er så et spørgsmål om at finde det rette niveau. Men der skal også investeres, både i infrastrukturen, men også sportsligt. Det kan godt være, at det, der er kommet nu, det kan godt være, at det var lidt for naivt at tro, at det ville falde. Den sportslige investering vil ske i det her vindue allerede så hurtigt. Det er ikke sikkert, at det har stået klar. Det kan så være, at det falder sidenhen. Udover det, så har vi også i de sidste 5 år har vi også 300 millioner i overskud i transfer. Man kan godt se, hvor man har sat den her nye strategi ind med at satse på de unge spillere og blive mere en sælgende klub end en købende klub. Men inden da, hvis vi går tilbage fra 14-15 og frem til 16-17, der investerer vi mere i spillertruppen, end vi sælger. Altså vi køber mere, end vi sælger. Ja. Og vi har ret pæne resultater dengang. Så for mig er det sådan, ja, der skal
selvfølgelig gå noget til ejerne, der skal gå noget til aktionærerne. Og så skal jeg begynde at tænke, okay, som fan, måske skal jeg bare slappe lidt af mine forventninger af, hvor langt vi kan rykke os. Det kommer jo ikke til at ske. Nej, det kommer ikke til at ske. Men jeg prøver at sige det til mig selv hver gang. Fordi måske er det bare det, vi er, og det, vi skal være. Og vi skal være en sælgende klub, og en gang imellem skal det lykkes. Og vi skal være en klub, der er drevet godt økonomisk, og der giver et overskud til ejerne. Også fordi det skal gerne ligne en sund klub, i tilfælde af et eventuelt salg af klubben også. Jeg havde virkelig håbet, at man kunne smide lidt mere ind. Der var alle de her store ord fra Lars Seier i sin tid om at sammenligne os med Porto og andre klubber ude i Europa. Og det kommer bare ikke til at ske, hvis der ikke begynder at komme noget den anden vej. Nej, men man kan jo sige, vi er dobbeltforsvarende Danmarksmester. Vi er 2 gange ude i Champions League, så man begynder at smage lidt derhen af. Der er en pæn bid vej nu. Jeg kan også stadig sige, at vi har snublet os til 2 mesterskaber. Ja. Altså mere eller mindre. Men vi er mester. Vi er mester, men har vi de marginaler på vores side så mange gange, er det ikke noget med at komme et sted hen, hvor vi selv styrer marginalerne på en eller anden Jeg kan huske i gamle dage med Niels Christian Holmstrøm herinde ved roret, så sagde han, jamen, altså, jo mere vi øver os, jo heldigere bliver vi. Og det synes jeg lidt er sådan lidt af med, at vi snublede ind i det. Det er også sådan lidt at gøre det til skamme for de mesterskaber. Man vinder ikke et mesterskab, at snuble ind i det. Og sidste år synes jeg, vi fik mest ved roret. Det var jo sindssygt. Det var det. Vi præsterede men jeg vil lige vende tilbage til det, fordi du siger, jamen, aktionærerne kommer til at tage noget. Og det er sådan set burde også være rigeligt. Jamen, det er jo det, jeg arbejder lidt, den kommer nu, siger. Hvis vi nu opstiller tesen, der er 350 af de helt lange, i klingodt overskud. Hvor meget skal de her aktionærer, hvor stort skal udbyttet være, hvor man siger, okay, der synes man, det er ret og rimeligt. Kan det blive for meget? Og i så fald, hvor højt skal man op der? Ja, men altså lad os sige, at de tager 66% overskud og sådan noget, ikke? Så vil jeg sidde og sige, okay, wow, så skal der lov for, så får de da også penge med hjem. Jeg tror, det kommer til at ligne sidste år. Det er mit klart bud. Og så vil jeg også indskyde, at 2 af vores største aktionærer, altså vi har jo 3 store aktionærer, Lars Seier, og så de 2, kalder man gamle ejere, der har været her længe. Specielt de 2 gamle ejere, altså nu skal jeg sige det pænt, blev lukket herind under falske forudsætninger, og i mange år, der holdt de hånden under vores klub, hvor de ikke tjente en krone og ikke fik udbetalt noget som helst. Og Fitness.dk og rent mig. Så at de rent faktisk, hvis man skal være helt firkantet kapitalistisk, nu nogle gange får noget udbetaling som aktionær, der har det faktisk lidt, ja, det er den forretning, de har købt, og nu tjener de noget på den, efter de i mange år ikke tjente noget som helst. Fordi der skulle være en halv det om bagved, i stedet for Royal Arena. Den er der ikke. Finanskrise, alt muligt. I kender det. Campi Nordic Arena er med plads til lidt for lidt mennesker også. Det havde været flot. Men mere bare for at sige, ja, så får de noget aktionærudbytte. Men når vi kigger på vores stadion, og de nu også har bygget noget restaurantværk, og de opgraderer det, og så videre, så videre. Jeg tror meget som Jakob, de kommer til at udbetale det der, og så tror jeg, vi kommer til at se mere også forbedringer, fornyelse og opgradering. Og jeg vil også blive overrasket, hvis de sagde, nej, bare tag alle pengene, kør på. Men det er jo en interessant balance, ikke? Det er pisse interessant, men jeg tror, hvis jeg rører op i 2/3 udbetalt, så vil jeg begynde at sige, okay, så er det som i gamle dage, hvor vi troede, man kunne spare sig til mesterskaber, og det hele blev det der skravet, og hvor vi jo alle sammen godt kunne stå, at man kan ikke spare sig rig, man kan ikke spare sig god. Det findes simpelthen ikke i fodbold. Nikolaj? Jamen for det første, så har vi jo ikke ret til at brokke os over, hvad ejerne af klubben vil mene. Vi kan godt gøre det. Det, der ligger i det, at vi kan tillade os at sige, det er en tredje, vi gerne vil have. Altså rent, vi er utrolig enige. Altså, det er nærmest bekymrende enige. Ejerne et eller andet sted, vores yder, er jo en situation, hvor de deres gode ret til at trække alle de penge ud af systemet ud kan. Hvis de ikke kan trække det ud et år, hvor vi har Champions League og dobbeltmestre og alle mulige ting, så er der ikke nogen som helst, der må trække penge ud af FCK. På den anden side af sagen, vi har nogle problemer, som vi er nødt til at få i talesat og få løst, som er rent anlægsmæssigt. Men vi fans, med al ære og respekt, der er sådan nogle orange tosser ude på Vestegnen, kræfter mig ikke vores opgave at diskutere, hvor meget der skal udbetales. Nej, det er jeg ikke enig med dig. Det er jeg overhovedet ikke enig med dig. Jeg synes, det er meget interessant at se, fordi det er også med til at definere et ambitionsniveau for, hvad det vi skal foretage os fremadrettet herinde. Fordi som du er inde på, er det en situation, hvor man siger, at vi tager 70% overskud. Det synes jeg, der i allerhøjeste grad fortæller meget om det kommende ambitionsniveau. Så jeg er ikke enig i, at vi ikke skal diskutere det. Selvfølgelig skal vi det. Vi har ikke en skid at skulle have sagt. Jeg sagde brokker, så jeg har sådan, at vi virkelig ikke vi er ikke i en position, hvor vi kan tillade os at sige noget som helst. Men det viser jo lidt om ambitionen. Hvad vil man fremadrettet? Jeg synes, det virker som om, uden at vide, hvad de har ment, så gætter jeg bare, at det er gået op for vores ejergruppe, aktionærgruppe, at
man behøver ikke investere alle pengene, hvis man investerer lidt mere, så kommer der også større udbytte. Altså som vi ser nu, de der spillere, vi har købt, nu ved jeg godt, at nu siger han ikke kostet penge, han har købt ham, det er jo free transfer, han har også fået nogle penge. Det der niveau, vi taler om tidligere, det koster også nogle penge i investering, og hvis man kan bibeholde det, så er det, man for første gang nogensinde er Champions League 2 år i træk. Men det, der er rigtig, rigtig interessant, det er jo rent faktisk at sige, selv uden Champions League, der var det jo altså et rigtig, rigtig flot resultat. Ja. Og det bundede jo primært i tilskuertilstrømningen herinde, og så også, som du er inde på, Jacob, vores akademi er fuldstændig fucking højglanspoleret, og der er altså bare blevet solgt tungt. Må det ikke det derude, der bliver lagt nogle penge nu, fordi vi nu har sat nogle skurvogne op, fordi vores anlæg er for lille, og man afsøger jo nok mulighederne for, hvad fanden der skal ske med vores træningsanlæg, når du taler om anlæg. Jeg tænker, vi tager det næste program, men ja. Men ja, er det hele taget en opgradering af det træningsanlæg? Hvad er det muligt? Eller om det er der, vi skal træne, eller hvad fanden der skal ske? Nu sidder der mange og kigger med derude, som ikke har en flying fuck forstand på, hvordan vores træningsanlæg i det hele taget ser ud. Men er der mulighed for reelt set og udbygge? Det er et helt andet spørgsmål. Vi skal tilbage. Borge, du har det sidste brugerspørgsmål, det var ved at sige. Jeg vaklede lidt om nogle forskellige ting, men jeg tror, jeg vil gå med, hvor mange point får vi i Champions League-gruppespillet, og hvordan? Hvor mange vi får, og hvordan? Må jeg ikke have lov til at starte? Altså Sten, kun hvis jeg må få lov at sige, det er faktisk blå og gul ved siden af hinanden. Jeg er pisselig glad, jeg kan tage det. Fordi jeg synes faktisk, at der har været, det er som om, at vi bare per default taber hjemme mod United og Bayern. Vi har aldrig tabt United eller Bayern. Jeg henvender overhovedet ikke til dig. Nu henvender jeg til den fornemmelse, og det, der er blevet talt om derude, 1-4 point. Og alle folk taler om, at vi skal hente point mod Galatasaray. Jeg kan sagtens se os, at vi får point på hjemmebane mod alle tre hold. I virkeligheden så tror jeg, at Bayern det er dem, som bliver sværest mod, men selvfølgelig kan vi da det. Vi kommer til at få point enten imod United eller Bayern. Vi har 16 hjemmekampe herinde, og vi har tabt 2. Chelsea og Real Madrid. Ikke? Det er ligesom det. Det er en Champions League-kamp, ikke? Og det er Champions League-kamp, men hvis vi skal være kritiske, så kan vi godt sige, at gruppespilskamp, så har vi 15 af dem, vi har tabt 1. Så hvorfor skulle vi lige pludselig bare begynde at tabe til højre og venstre? Det kan vi da ikke. Det der Galatasaray, vi møder dem på et godt tidspunkt. Deres turnering lige præcis startede. Jeg så dem mod Molde. Det var den onde fløjt med ikke skræmmende. Det var det altså. Det var vi heller ikke, kan man sige. Nej, bevares. Nu vil. Så hvor mange point og hvordan, Sten? Jeg tror vi får 4 hjemme og 1 ude. Vi får 5 point. 5 point? Ja. Altså, er det nok til at gå videre? Ja. Det tror jeg, det er. Jamen, jeg står samme sted faktisk, men jeg tror faktisk kun, det bliver 4. Jeg tror, det er 1 hjemmesejr og en enkelt uafgjort hjemme. Okay. Jeg er ikke super optimistisk. Det kan jeg også godt lide med at sige. Ja, det kan jeg også godt. I den gruppe. Ja. Men jeg tror på kraften, vi kan gøre. Jeg tror, vi kan tage til Tyrkiet og få noget med jer. Vi har det jo godt mod tyrkiske hold. Men du siger det, mens du har en trøje på gult. Jesus, mand. Du skal ikke svare udenom. Hvor mange point får vi? Jeg tror, vi tager en uafgjort mod Galatasaray ude. Jeg tror, vi tager 2 uafgjort hjemme, og jeg tror, vi tager en sejr hjemme. Og hvem det vi tager sejren imod, det vil jeg faktisk ikke. Bayern vil rigtig, rigtig gerne give os en røvfuld tilbage fra B03-tiden. Men jeg tror, det er mere organisationen og ikke så meget spilleren. Jeg tror faktisk, Bayern er søvndyssen hen. Så du på 6 point? Jeg er på 7. 6 point? Ja, 6 point, ikke? 6 point. Godt så. Så i hvert fald, så er vi måske nok i gennemsnit en lille smule. Hvad med dig, Borg? Jeg er også på 4 eller 5. Jeg var ikke sikker. Jeg er faktisk ikke sikker. Nej. Men det kan også godt være, at vi ender med jeg så også set Galatasaray mod i begge kampe mod Molde. Og de var ligesom også ikke et godt sted og ender med at gå videre af noget rod, ikke? Det kan også godt være, at det går sådan helt ned som sidste år, og så går vi videre ved at spille uafgjort mod Galatasaray, som taber alle deres kampe, og så vinder vi, så går vi videre på en uafgjort. Eller altså forstå mig ret, det bliver sådan noget 2 point, 1 point, altså 3 point, og så er det nok. Den sidste kamp herinde, den 12. mod Galatasaray. Det bliver løbende, for det bliver den dag. Det bliver den dag, det bliver afgjort. Og det er jo det, vi alle sammen håber på. Vi håber jo sådan set bare på, at vi skal være i live til den. Men tænker vi ikke, at vi kunne, men fordi vi er på 3, på 4, så slutter vi hjemme. Eller så vi sluttet ud, og så har vi stået noget i Istanbul den sidste kamp. 300 mennesker op i hjørnet på kæmpe stadion, Tyrk Telekom Arena, lang næse, ikke?
Og så taber man 2-1 på et mål i overtiden af Wilfred Zaha eller en eller anden, så jubler tyrkerne, så er vi ude. Og kører DJ'en Ding dong, ikke? Prøv at overveje det, drenge. Men i stedet for, så har vi fyldt pakken af sidste kamp herinde. Det kommer ikke til at ske. Det skal stille og roligt, så begynder vi at nærme os enden af det her program. Og det, helt som det skal være, så fortsætter diskussionen herinde. Fordi vi har været så aktive med stemmebåndene, så er jeg simpelthen nødt til at sige, at vi når ikke det sidste. Gør vi, David? Vi kører. Okay. Jeg sætter et cap på, der hedder 5 minutter. Der står her, hvor bekymret på en skala fra 1 til 10 er du over vores 2 centrale forsvarsspillere, som begge er i 30'erne. Bøjle og Kuchelava er væk med så lange skadesforløb. Kommer de tilbage på top-niveau, Jakob? Kuchelava tror jeg, ja. Altså hvis du bare kigger på hans skadesituation, så synes jeg ikke, den er helt så... Det er godt nok været en længerevarende skade. Men ja, det ved jeg, men spørgsmålet om ikke kan komme tilbage for det. Man må også formode, at hver gang der sker noget med Bøjlesen, så rører der altså også 10% af fysikken, og til sidst så bliver det bare... Jeg tror, det bliver svært. Så en smule nervøsitet? Jeg er nervøs for Bøjlesen også, fordi det pisser hammerligt sødt for ham. Jeg er mere bekymret for Kuchelava rent mentalt, fordi altså, Ukrainekrigen er ikke fed. Altså manden har virkelig fået en mental udfordring. Jeg tænker sgu på hans fysik, jeg tænker på psyken. Altså, han... Men det synes jeg, han håndterede meget. Jeg er enig på banen. Der er en stor ubekendthed i det, og jeg tænker på, at Kuchelava har den del. Ja, men jeg skal vi så ikke sige, at det er en ting af det mentale, for det er jeg enig med dig. Ja. Den kan spille en stor, ubekendt faktor, som vi ikke ved noget om. Men faktuelt er det altså 2 knæoperationer, som har taget et halvt år, og han er stadigvæk ikke tilbage. Og manden, han er på plus 30. Det er en stor ubekendt. Altså, vi ved ikke, hvorfor han er. Men med psyken der, som du selv nævnte med Ukraine, det kan jo også have været noget sværere nu, når han ikke har kunnet træne. Altså, han har trukket godt have været meget alene. Og... det har været giftigt. Det har været giftigt, mand. Champions hurtigste røde kort. Hvad siger du, Borger? Er du på skala fra 1 til 10? Bøjlesen 2, hvis 1 er, at han aldrig kommer helt tilbage på top. Okay. Ja, da han fik den der fiber mod Silkeborg, der tænkte jeg. Ja. Men vi ved alle sammen, at når du har haft en alvorlig skade, også som du ikke er professionel, så får du følgeskader, når du genoptræner. Også selvom en også får en korsbåndsskade. Når du genoptræner, kan du få fiber og så videre. Undtagen Cornelius. Undtagen Cornelius. Corner er jo en lang følgeskade. Det er lige for det tavligt. Men Kuchelava tror jeg langt mere på. Det er en helt anden historik, han også har med skader. Nu får han en lille følgeskade lige hen i landsholdspausen. Og omvendt så lyder det ikke som om, at andet end at når landsholdspausen slutter, så er han i spil til at komme på banen i indskiftninger og sådan noget. Det er ikke så nervøs for, at vi har faktisk sige. Måde de taler om det på helt anderledes, men med Bøjlesen 3 korsbåndsskader i karriere. Og så selvfølgelig, han har også en i Ajax i sidste tid. Og 2 her. Jesus, den havde jeg ikke glemt. Han har 2 her. Fucking hell, det at han faktisk kan spille det, han spiller mod Silkeborg, er jo i sig selv fuldstændig lallende sindssygt. Altså jeg kan ikke engang løbe DHL uden at være dø og kaste min lunge op. Jeg løber heller ikke, jeg var her ikke. Men hvis jeg skulle gøre det, og man har haft 3 korsbåndsskader, prøv lige at overveje det, mand. Det er jo helt, det er jo bimmelende sindssygt. Det er rappelende vanvittigt. Prøv at overveje, at han spiller professionel fodbold på et eller andet, på Superliga-niveau, på det største Så du har med andre ord ikke de helt store forhåbninger? Der var en af der sagde, I har ondt af Bøjlesen. Jeg synes, det er forfærdeligt. Jeg synes, det er frygteligt, at han får skade nummer 2 af Daniel Vaz, den mide ude på Brøndby Stadion. Den sidste skade der. Men tænk en gang, hvis han ender med at komme tilbage på et ret godt niveau, det ville være en vild historie, at han bare bliver ved og bliver ved. Du tror på Kuchelava, hvad med Bøjle? Altså omkring Bøjle, hvis I nogen kan huske, hvor langsom Franco Baresi var til sidst. Bøjle er jo vores hjerne i forsvaret. Men det var på grund af alder, det var ikke på grund af skade. Baresi, han var næsten 82 Bøjlesen har jo både teknikken og overblikket og det taktiske forståelse. Han har alle ting. Du svarer ikke? Ja, helt seriøst. Han er den forsvarsspiller, der har mindst brug for fysikken. Så jeg er faktisk ikke så bekymret for ham. Det er jeg altså ikke enig med dig i, fordi vi ser meget, meget tydelige eksempler, da vi er ude i CL-kval. Nede i Prag. Der bliver han bliver udfordret fysisk, hvor han bare bliver sat til væg, og hvor det bliver farligt som egentlig bare held. Nu er det heldigvis en Karamoko Jam, undskyld, jeg siger det, spiller de sætter ind, så han var ikke synderlig god, men han bliver altså bare viftet af. Du kunne tale om det frispark, han begår, der koster det der ret flotte frisparksmål, de scorer. Vi skal jo også gerne stå med bagkæden omkring midterlinjen, når vi spiller hjemme, og det er da ikke sjovt at score ham til at dække. Men hvis han nu er tænkt mere i en... Pas på at gøre Niels for defensiv, men i en fembakkæde, hvor vi har 3 centrale forsvarsspillere, så er han jo den bedste mand at sætte ind i universet. Altså. Ja. Men så spiller de ikke lige nu. Nej, men hvis vi får en 1-0 mod Galatasaray, og der er spillet 60 minutter, så kommer han på banen, og jeg kan love jer for, at han er den bedste mand med dansk pas, vi kan sætte på banen. For vi elsker alle sammen Bøjle, og respekterer ham dybt for hans fodboldmæssige kunde. Det er jo hans fysiske
habitus, man er bekymret for nu? Ja, 100. Hvor lang kontrakt har han egentlig tilbage? Jamen, han forlængede kontrakt. 25. Ja, han forlængede kontrakt sammen med Rasmus Falk, ikke? Okay. Så der er et par år tilbage. På et tidspunkt bliver det også spørgsmål, om han når. Ja. Altså... Ja, konklusionen er, at vi tror på, at Kosolar, han skal nok komme. Den næste ting er, hvis han kan få hjulpet Valdemar Lund op på det niveau, hvor han går fra at være en habil central forsvarsspiller til at være en god forsvarsspiller, fordi han er gået op og ned af Cornelius, som bare skal være skadesfri. Vi snakker ikke engang på toppen af spil, så vi snakker Niklas Jensens stilarten. Så er uanset hvor længe Bøjlesen har sin kontrakt, så er det pengene værd. Ja. Således kører panelet sin langsomlige tomgang en gang imellem. Og en gang imellem, så kommer vi lige op i 5. gear. Det gør vi sådan cirka 1 gang om ugen. Og vi gør det igen næste uge. Jeg tror simpelthen, du er med igen, Nikolaj. Passer det, ikke? Og ellers så er der udskiftning. Der sidder en ny A-kæde herinde, og jeg vil gerne have lov til at takke for jer. Hr. Brokke sagde, han har væltet flasken. Det er sikkert en fornøjelse at have med. Tak fordi du gider. Så tak. Jeg har lige et spørgsmål. Ja. Er nu der først på væddemål om, hvorvidt Sten OG har en gul trøje på i næste år? Og blå sokker. Og dermed så kan vi afsløre, at Nikolaj var så ikke med i programmet næste uge alligevel. Jakob, også tak til dig, storentreprenøren for Amager. Det er altid en fornøjelse. Jeg håber, du fik lidt ud af at kigge med her i programmet. Vi gør det igen næste uge, og ellers så selvfølgelig altid følg med, hvad der sker her på Copenhagen Sundays. Og som end også i Københavns Fanradio, som er et fremragende produkt. Så tak for nu. Vi ses. Hej. Ved du, hvem der havde de højeste odds på FCK i sidste måned? Det var igen Unibet.